Det er søndag i dag, og jeg har været i gang hele ugen her med at træne. Bare lige sådan en lille, lidt til de forskellige dage, og hvorfor jeg har lavet den her video her. Først og fremmest vil jeg starte ud med selvfølgelig mandag. Der har jeg rest day, og det ligger primært på mandagen altid, hvor at jeg kan slappe fuldstændig af i kroppen og restituere altså 100% efter al den hårde træning, man har lavet i løbet af hele ugen. Så har man ligesom lige mandagen til at hvile sig, inden man skal i gang igen. Og tirsdag, der havde jeg en cykelsession, og på min træningsplan, som jeg har her med min coach. Og i tirsdags, der skulle jeg cykle 1 time og 30 minutter. Så det vil sige, at 90 minutters cykelsession. Vellykket og kørt skide godt. Så havde jeg også en styrketræning. Og jeg styrketræner 2 gange om ugen. Og det ligger på primært tirsdag og fredag. En cykelsession om tirsdagen og styrketræning om tirsdagen også. Så 2 træninger. Jeg vil lave 3 der. 2 træninger i tirsdagen. Om tirsdagen. Så rykker vi videre til onsdag. Om onsdagen går jeg til svømning med min svømmeklub. Og det kan jeg primært gøre onsdag, torsdag, fredag og søndag. Jeg gør det så onsdag, fredag og søndag ifølge min coach. Sådan så man ikke har dage, der ligger lige op til. Jeg kan jo, fordi at vi har 4 dage, hvor vi kan svømme, jamen så er der mulighed for, at jeg ligesom kan rykke lidt rundt i det, hvis der nu er en dag, hvor at man skal have noget familiehalløj, eller man skal ud og spise, eller lad os eventuelt tage en fredag, ikke? Altså det er tit der, man gør sådan nogle ting, ikke? Og svømningen, den ligger onsdag, fredag kl. 18, så den ligger jo lige oven i spisetiden. Så nogle gange der om fredagen har det været sådan, at jamen, så enten svømmer jeg om torsdagen, eller også så svømmer jeg kun mandag og søndag. Onsdag og søndag. Og det har egentlig fungeret super fint. Det er rart, at man har den mulighed for, at man ligesom kan rykke det i de 4 dage der, ikke? Hvis der skulle opstå et eller andet. Så det er meget dejligt. Men det gør jeg onsdag, fredag og søndag, som sagt, ikke? Så onsdag, der var jeg selvfølgelig til svømning, og der har jeg også nogle klip frem. Så er jeg lige kommet ud af svømmehallen, og det har været en super fed træning. Og så var jeg ude og løbe også om onsdagen, en time, og det gik super fint. Jeg løb stille og roligt, fordi at jeg havde haft nogle problemer med knæene. Og det føler jeg faktisk på nuværende tidspunkt i dag er blevet lidt bedre. Nogle gange kan der komme lige lidt her og der en gang imellem. Og det er primært lige pt. Hårdest på løb for mig. Men det er sådan lidt on and off, ikke? Altså så er der nogle dage, hvor til lige pludselig har du det bedre, når du er ude at løbe. Og så er du lidt dårligere, når du er ude at svømme eller cykle for eksempel, ikke? Altså, så det er sådan lidt, det er irriterende, at man ikke kan være super god til alle 3 discipliner, men sådan er det, ikke? Så rykker vi videre til torsdag, og som I kan huske fra torsdag af, så havde jeg en cykeltur på knap og nap 1,5 time også. Plus en styrketræning, som
blev på en time og et kvarter. Og det var igen også en super fed træning, altså super dejlig. Den lavede jeg ude i mit eget træningscenter herude, som jeg har. Jeg har træningscenter herhjemme, så det er super dejligt, at man har mulighed for det, i stedet for at tage op i træningscenteret. Jeg har en kammerat, som jeg træner med, og han skulle løbe og styrketræne i torsdags, og jeg skulle cykle og styrketræne. Det vil sige, at jeg rykkede min cykel og home trainer ud i mit træningscenter, sådan så at han kunne løbe på mit løbebånd, og jeg kunne cykle ved siden af samtidig. Og så styrketræner vi bagefter. Som I også kan se, at det er lidt anderledes træningscenter, og I kan se også, at jeg cykler udenfor, ikke herinde på den plads, som jeg plejer at køre, men det ser lidt anderledes ud, og at det er ude i træningscenteret, vi laver det. Fredag, der har jeg rykket som min styrketræning til om torsdagen, så derfor skulle jeg kun til svømning i fredags. Ellers havde det også været styrketræning, men der er jeg kun til svømning, og der havde jeg faktisk, jeg følte på vej derhen, at jeg havde det virkelig fedt. Altså jeg følte bare, at man var ekstremt motiveret til at komme til svømning, og det bare ville gå skide godt. Det gjorde det også. Jeg havde en super fed træning i fredags, så det er jeg meget glad for. Så rykker vi videre til lørdag i går, og i går lørdag, der står min træning på en lang cykeltur, og det var faktisk det eneste, jeg skulle lave i går. Og det er på 2,5 timer. 2,5 timer, så skal det altså heller ikke være længere tid indenfor, vil jeg sige, fordi at altså på en home trainer, når du bare sidder og glor ind i Swift på computeren, så er det altså ikke, det er ikke lige så fedt som at cykle udenfor. Så det glæder jeg mig til, at vi heldigvis snart kan. Så har vi lige cooldown på 5 minutter, og så er vi færdige med dagens træning. 2 timer og 34 minutter. Er vejret blevet bedre, så det ser jeg virkelig frem til, at man kan komme ud på landevejen igen. Fordi der lægger du slet ikke mærke til, at du får kørt 2 timer. Og når man sidder herinde, der sidder man virkelig og... Altså, du sidder bare, du kan glo på den der tid hele tiden inde i spillet, ikke? Altså, og det gør bare noget, at man ikke så meget lægger mærke til tiden, men du bare suser afsted udenfor, ikke? Frem for at du bare kan sidde og kigge på skærmen og bare sidde og se sekunderne bare dale langsomt. Så det glæder jeg mig super meget til. Men det fik jeg overstået i går. Og det var den eneste session, jeg havde. Så det var jo super dejligt at få klaret det rimelig tidligt. Og så var der styr på det. Så kommer vi til søndag i dag og dagens sidste træning. I dag har jeg været til svømning, som I selvfølgelig nok kan regne ud. Vi kommer derned, og ja, altså, vi kan ikke se nogen som helst mennesker dernede. Der er fyldt op med mennesker til alt muligt andet end lige vores træning. Nogle andre, der skulle ind og svømme og alt muligt andet. Jeg ved ikke, hvad fanden de lavede der. Men 10 minutter før svømmetræningen skulle starte, vi står der med sådan, er der svømning i dag? Eller det var der så. Så vi kom til svømning.
Og det var egentlig fin træning. Jeg fik svømmet 1600 meter en halv time. Det var ikke det hurtigste. I dag synes jeg ikke, at det gik lige så godt som i fredags. Det var fin træning, men det gik ikke sådan vildt godt. Altså, jeg var i hvert fald ikke glad og tilfreds med min træning i dag, men sådan er det jo on and off nogle gange. Og sidst, men ikke mindst, så skulle jeg ud og løbe bagefter vi var til svømning, og der tog jeg selvfølgelig med ham, som jeg også var i svømmehallen med og træne med. Så tog vi til Køge Atletikbane, og det gjorde vi sådan set, fordi at det var lidt federe sted at filme, synes jeg, i stedet for de her kedelige landeveje, hvor vi bor. Så det gjorde vi egentlig af den grund. Og samtidig med det, så gjorde vi det på atletikbanen, fordi at han havde et program med nogle forskellige intervaller. Han er også hurtigere til at løbe end mig. Jeg havde nogle andre intervaller, og for at vi kunne løbe i samme område, uden at vi skulle vente på hinanden eller løbe hver sin rute, så gjorde vi det der på atletikbanen, fordi at, som I ved, så løber man jo bare rundt, så vi er jo stadig det samme sted, men kan stadig løbe hver vores program. Så det er jo super fedt og smart på den måde samtidig. Så det fik vi klaret der, og jeg fik løbet 1 time og 40 minutters lang løb i dag på afslutningen af denne her video og ugens træning. Så det er jeg super tilfreds med. Lige kort, så efter mit opvarmning og første interval, så tager jeg en gel. Jeg skal lave 5x15 minutters interval. Efter det første interval, så tager jeg en gel, så jeg er klar til det næste. Og så begynder jeg bare, når jeg starter på det næste interval, jeg begynder bare at mærke noget her i maven. Kan slet ikke, altså, jeg føler, at jeg er nødt til at sætte farten ned, hvilket jeg ikke gør, og jeg kan mærke, at det sådan bobler og hopper lidt i maven, sådan, altså som om det skvulper rundt. Og det ender så med, at lidt efter får jeg sidestik, og er nødt til at sætte farten længere ned, for at det ligesom stopper det her sidestik. Fordi at hvis jeg bliver ved i det tempo, jeg lå i, jamen så vil jeg have sidestik til at være færdig. Altså, og jeg løb ikke særlig hurtigt i forvejen, derfor synes jeg, at det har været rigtig ringe lige der, da mit sidestik så forsvinder. Så bliver det så bedre, og jeg får en fin afslutning på min træning i dag. Men jeg synes, at det er dårligt, og det har jeg også snakket med min coach om. Og selvfølgelig skal det blive bedre, og det bliver det også, som han sagde. Men jeg synes, at det er irriterende, og det irriterer mig, at jeg får sidestik ved en pace på 5.15. Og altså, prøv lige at høre, 5.15, det er altså ikke særlig hurtigt. Og ikke for mig, når jeg før har løbet uden problemer pace 4.55, så synes jeg, at det irriterer mig lige i øjeblikket, at jeg får sidestik ved en pace, der ligger så højt i forhold til det, jeg plejer at kunne løbe. Og generelt bare synes jeg her for tiden, at det irriterer mig, at jeg ikke er så god til at løbe. Men altså, som jeg sagde tidligere, det er sådan
det er on and off, ikke? Altså, nogle dage har man det godt, og andre dage har man det ikke så godt. Og det skal nok blive bedre, selvfølgelig skal det det. Altså, jeg tror på mig selv. Selvfølgelig kan jeg ændre det. Det er bare irriterende lige nu, og det er det altid. Det vil det være lige meget, hvornår at jeg skulle løbe den her tur her. Eller cykle en tur, eller svømme en tur, eller hvad som helst, hvad det kunne være. Så er det irriterende, at det resultat, man ønsker, ikke bliver det resultat. Men det er bare videre. Og så er der ikke så meget der. Men det vil jeg bare lige sige, at det var super irriterende i dag, at jeg løber en pace, som jeg ikke synes er vildt hurtig. Og så får jeg lidt sidestik. Altså, kom over. Ikke? Så, men jeg vil bare lige her til sidst sige, at jeg synes, det har været super fedt at lave denne her video omkring, hvad jeg laver på en uges træning med mig som amatøratlet. Så synes jeg, det er fedt at kunne vise, at jamen, så mange timer her smider jeg i det, og at I ligesom vil se den træning, som jeg laver. Min ugelige træning, den ligger på 12 timer lige pt. Og så hvis I har nogle spørgsmål, så smid alt, hvad I har hernede i beskrivelsen ned under videoen, så skal jeg nok love, at jeg svarer på det hele. Så synes jeg bare, at I skal skrive, hvad jeg skal lave næste gang, og så ses vi bare i min næste video.